Så er vi simpelthen afsted igen. I dag der skal vi ud og besøge nogle gutter, som har lidt forskellige maskiner. Det lader til, at de både har nogle maskiner, de bruger til at køre på vejen, og så har de noget, de bruger til, når de er ude og køre race. Så ja, der vil være lige om lidt. Så hang tight. Ja, mit navn er Felix, og det er så her, vi går og skruer lidt scooter og hygger og sådan lidt. Og der kommer drengene bare forbi. Ja, så går vi og hygger lidt, og nogle gange drikker vi lidt en bajer, og det er det hele. Fedt. Hører lidt musik? Ja. Fedt. Hvad siger naboerne til det? Vi har faktisk aldrig fået klager af dem. Ja. Altså, vi kører også ordentligt på vejen, men altså, når vi kører ud på landet, så kan vi godt få lidt gas, jo. Men på vejene, ikke lige her, så kører vi ordentligt. Så bliver de sure. Hvor længe har du sådan været interesseret i knaller og den slags ting? Lidt altid. Jeg synes, det var fedt med sådan noget med motor på, og også jeg har en gammel ATV'er, har jeg haft i nogle år, og så efter min konfirmation købte jeg min første scooter dagen efter. Så det har altid, synes jeg, har været lidt sjovt sådan noget. Og med at bygge ting, så bygge ting ud af træ, og alt synes det var fedt. Hvad var det for en scooter, den første? Det var en gammel PMX, en som jeg købte, og så var det min, jeg skulle lave den fin, i stedet for den jeg op der. Så jeg skilte den til det, og så tænkte jeg, det bliver ikke fedt nok. Så tænkte jeg, så samlede den igen og solgte jeg den. Ja. Så købte jeg den op i stedet for. Okay. Kunne du godt holde pengene hjemme på den så? Jeg tjente faktisk et par tusind. En brugtmarked, det var nok også blevet godt. Ja, det sagde, men det blev voldsomt, men der er fandme ikke rigtig noget salg lige ved tiden. Hvad synes du sådan er det fedeste ved at gå og bygge sammen med gutterne? Når man får et fedt resultat ud af det, når det hele det bare står lækkert og ikke ligner sådan noget gammelt noget, at det bare står 100%. Det er så min jog er her. Den har jeg så brugt nogle timer og noget hygge på at lave der. Den har noget 70 kubik MHR på luftkølet. Den er rigtig ikke replikaen. Og så har den C16 og en 28 mm Polini CP karburator fladspjæl. Og noget, den er stadig standard tænding faktisk. Og så har den fuld overkæ det der Allo der. Og 3G Polini kobling og hvad fanden hedder MHQ krumtap eller hvad fanden det hedder? RHQ. Ja, RHQ. Jeg er sådan lidt, har fået en helt stor tur med det hele, og den har go-kart filter på, så ikke powerfilter til den får den der, sådan ikke til det, sådan, til den har ligesom en bil, så den ikke larmer sådan ud luftfilter. Det er kun en udstødning, man kan høre. Hvad har du ellers sådan fået lavet af specielle ting ved den? Jeg har fået lavet forgaffel, har fået skiftet til en Stage X RT, og en Stage X RT bagsæddæmper og poleret motor, og Stage X RT, hvad nu det hedder, bremskaliber, og med også skiver, og det er det hele. Faktisk næsten fået skiftet alt på den. Okay. Hvad med de der gaffelben der, hvordan... Er det bare lige ud af kassen og så på med dem? Nej, ikke rigtigt. Jeg troede sgu, at jeg havde købt en jok med en airbox på. Det var det så bare ikke lige helt. Det var bare en jokbro, der var blevet udvidet og så fået med en lynsliver. Så det var ikke ret godt. Så tog jeg, og så pillede vi bøsninger, der sidder i toppen deroppe ovenpå i fjederne, og så pillede vi dem ud. Så kender vi en, der har et maskinværksted. Så drejede han nogle nye, så de passer op i en originale bro. I stedet for 30 meter, så er de 26 i diameter nu. Så de kunne komme op i og blive spændt i. Så det passer lækkert. Fedt. Det er lidt specielt, det der, den farve skjolden har. Ja. Hvad er det for noget? Det er sådan en midnatsblå op for speederne af. Og der er også noget med de fælde der. Altså når man sådan lige kigger, så ser det ud som om de er bare sorte. Men det er de ikke helt. Nej, de er sådan en BMW svart carbon metallic farve. Så sådan en mørkeblå. Så den passer ligesom til scooteren, til der er lidt spil i den, når den står ude i solen. Så det ser fedt ud. Det er noget med, at du har fået lavet noget specielt sæde også. Ja. Fået syet i Alcantara, og så med tryk og jogger på siden og sådan lidt, og gør det rigtig lækkert. Ja, så kører den bagpå. Ja. Super. Hvad har I ellers lavet ved den? Sådan, du snakker noget om noget, blokken har fået noget bearbejdning eller noget. Ja, den har vi haft slidt først med 400, så 800, så 1200, og slidt hele blokken ned med vandslibningspapir. Og det har vi sat med, det har brugt mange timer på overalt, og så har vi poleret den. Motor med en stor polering til en stor boremaskine. Ja, så har den bare fået, og så med autosol sidst, den bare står. Og så kickstart skjold bagefter samme tur, og så poleret op. Okay. Fået en helt stor tur. Hvordan er de har den, når du ikke der selv? Ja, nu har du ikke engang kørt på den. Ja, jeg har kørt en tur i går. Det første tur, jeg kørte på den i går, og lige kørt 4 km, så det er det, jeg har kørt på den faktisk, efter den er færdig.
Men det er som jeg har kørt, jeg synes fandme, de kører fint på den. Det føles lækkert, det er ikke sådan, den ligger godt i svingene og sådan, og det står godt fast. Og det er ikke sådan, det går for, det ligner, det er meget sådan rundt, men det er sat med. Det er ikke sådan, når du bare slipper styrt, den bare drejer, den fortsætter lige, og den retter godt op og sådan noget. Stop på tæsk, hvor mange timer tror du, der er gået i? Ja, det ved jeg satme ikke. Der har satme gået mange. Bare hvis vi har brugt 20 timer på at polere motoren på den, og måske et par 100 eller sådan noget, hvis ikke mere. Jeg har ikke talt det, fordi så har vi gået en aften og hygget, hvor meget min far med at bygge nogle venner, og nok et par 100 måske. Hvad tænker du sådan, bare sådan løsligt? Nu fik vi jo lige gjort vores jok op der, hvad der er brugt af reservedel. Det stikker jo lidt af. Ja, lidt meget. Hvad tænker du, der er brugt på den? I hvert fald 40 plus. Okay. Så, nogle knaster. Er det så med skjold, dæk, autolak? Autolak, det har jeg fået gratis, fordi jeg har jo en autolak her, så det er ikke med i prisen. Okay. Og så alle de timer, der går i motoren, det har vi selv gjort, så det er også. Men nok 40 plus. Men det er så med stumper og skjolde? Ja. Sæde? Det hele. Og så scooteren også jo. Er det virkelig godt? Ja. Godt, hvad hedder du? Jamen, jeg hedder Christian, og jeg går i skole, og så har jeg et arbejde, eller 2 arbejde faktisk. Jeg er ved et pizzeria, og så er jeg ved et dækcenter. Okay, tager du så lige skolerne og kan deles pizza ud? Nej, det gør vi faktisk ikke så meget i at dele ud, men... det er mere afhængig? Ja, det er kun afhængig faktisk. Okay, cool. Hvad for en maskine er det, du har? Jeg har en Glare Stalker. Jeg købte den, hvad var det, i slutningen af sommerferien sidste år. Hvor jeg så købte den for 4,5, hvor den havde nogle helt andre skjolde på, og nogle andre fælder og dæk på selvfølgelig også. Så ja, jeg har faktisk skiftet det meste på den. Der er ikke meget i den motor, der var på, da jeg købte den. Jeg har skiftet det meste i motoren, sådan membran og stus, og så har den fået nye cylinder og nye krumtap og sådan noget. Så købte jeg de her energifæld. Dem købte jeg for 500 kroner, så det var også lidt billigt. Ja, det var da egentlig billigt. Ja, det var meget billigt til den. Det har du selv fået med sådan? Nej, jeg har ikke fået malet endnu, fordi at, ja. Det er fint. Ja, det er en fed. Jeg synes faktisk, det er fint nok i, at det er hvid. Så har jeg fået malet alle mine enderskjolde. Og så var der så den gang, hvor jeg kom til at vælte på den, fordi at der var lidt vådt. Hvad skete der? Det var dengang, den var tunet. Så havde jeg kørt lidt, så havde jeg lige kørt under en bro, den skulle lige lyde godt, ikke? Og jeg havde lige givet lidt gas og sådan noget, og så kom jeg så hen, hvor det er sådan en meget glat vej i forvejen, og så pludselig havde det regnet, og så jeg ikke været vant til at køre i regnvejr i lang tid. Og så havde jeg så bare, fordi jeg godt lide at bremse hårdt op og sådan noget også, ikke? Og så havde jeg lige fyret håndbremsen i, og den bremser bare helt godt, den der foran, så havde den bare blokeret, og så havde den bare smidt mig ned på siden. Så valgte vi, så panikkede jeg slet ikke, og jeg blev fucking, jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, ikke? Og så ringede jeg bare til Fille, hvad skal vi gøre, så siger han bare kom herned, ikke? Og så på samme aften, så malte vi halvdelen af den sort, og så stod den bare sådan der dagen efter. Men det synes jeg faktisk, det endte ret fedt. Selv som sige det. Altså, der er ikke, det ser man ikke så tit i hvert fald. Sådan, så var der selvfølgelig også et lille uheld, hvor jeg blev stoppet af politiet, og så blev jeg så nødt til at gøre den lovlig igen. Og så havde jeg havde standard udstødning til den, men den var overhovedet ikke særlig pænt. Vi havde malet den og sådan noget, men man kunne ikke slibe den mere, så den var stadigvæk helt vildt ujævn og sådan noget. Så hvis man slæbte den mere, så havde vi nok bare slæbet igennem, tænkte vi så.
Så puttede jeg bare min GG på igen, og så har vi så svejset en begrænsning i. Okay, så den kører... Den kører, det er den langsomste knallert, vi har overhovedet. Og en af de mest specielle og flotteste. Ja, altså, at sige, jeg har også brugt halv meget tid på den, fordi altså, til at starte med, der var det lidt sådan en smørkasse til nogle rimelige penge, fordi jeg har nogle venner, som også har købt nogle sådan stalker der, til sådan nogenlunde samme pris, ikke? Og hvor min den sådan er bare meget fin, og jeg ved faktisk ikke helt, hvordan de har både sad. Men altså, det kan godt være, at det er fordi, jeg har brugt meget mere tid på den, det tror jeg lidt, det er. Så. Det er heller ikke helt ligegyldigt at have nogle venner, der har et sted, hvor... Nej, det gør lidt. Det giver lidt... Kan du prøve at fortælle lidt om det? Jamen, det er jo faktisk ikke lang tid siden, jeg begyndte at være sammen med Face. Det var... Jeg tror, det var for et par år siden, hvor det var, at vi mødte hinanden op på skolen, hvor vi så begyndte at spille sammen over computeren. Så begyndte jeg at komme herned lidt, og så havde han købt sin første knallert. Så lå vi ude på nogle marker, der var herude. Så lå vi bare og kørte rundt derude og hyggede og sådan noget. Og så besluttede jeg mig så for, at jeg skulle have min egen knallert, og så købte han også helt med en masse knallert. Så alle de andre, de købte også knallert, og så... Ja, så ligger vi alle sammen bare og laver knallert hele tiden. Okay. De fælge der, er det lige til at skifte ud egentlig? Nej, det er det faktisk ikke helt, fordi at, jeg fandt ud af, at bremseskiven, jeg tror der er 5 bolt, der skal i den der bremseskive, og i normal stalkerfelt, der er der kun 3. Så det er en anden bremseskive, jeg skal have på, og så er der også et andet speedometerdrev. Så det har jeg også fået nyt af, så et nyt speedometerdrev og nyt bremseskive. Men ellers så gik det egentlig meget nemt, det var egentlig det eneste, vi skulle have lavet. Det var egentlig bare at skifte det, ellers passede det lige over. Okay, og bagfælden passer bare lige over? Fuldstændig. Så det var meget rart, at det ikke var mere bøvlet. Ja, helt sikkert. Så det der, det er din første scooter? Det er min første og eneste scooter, ja. Jeg havde også lidt overvejet, at det var at køre lovligt, så købe en lovlig en, ikke? Som så ikke var lige så fin, ikke? Fordi så kunne jeg tage den, hvis det var, at der var politi eller sådan noget. Jeg vidste, der var politi i byen eller sådan noget, så kunne jeg lige tage den, hvis det ikke var noget vigtigt eller sådan noget. Men det fik jeg så aldrig gjort, fordi jeg tror faktisk ikke, jeg nåede at køre ulovligt så længe. Men den kørte satan ned med godt der. Og så blev jeg så stoppet. Men det er jo også hyggeligt, altså det er en knald, der er vel en knald, men så kan man jo komme herned, og så kan man vel... Ja. Jamen, der er noget det der med at ligge og tulle rundt. Altså, nødvendigvis et fart af alt. Altså det var lige, der var sommeren den toppede, at jeg havde, så mig og Felix og faktisk de fleste drenge, vi lå hele tiden, så lå vi bare kørt ud mod, og sådan noget, så lå vi bare kørt på de der små veje der, så det var fandme hygge. Det kunne noget. Ellers så har han startet hver dag i det sidste halvår, for jeg har fået den fikset 100%, så har den startet hver dag på elstart, og ja. Jeg har ikke brugt Kickstarter i lang tid. Det virker bare som en bundsolid, stabil hverdagsskole. Men altså, der er selvfølgelig nogle hister her, så du kan se forgaflen, den er ikke helt lige så fin og sådan noget. Og der er selvfølgelig motorblokken, den er heller ikke helt fin endnu, men altså, det er jo sådan noget, så kan man jo en dag, hvis vi ikke har noget at lave op, så kan vi jo lige gøre det eller sådan noget, ikke? Så der er altid noget at lave. Det er heller ikke helt ny med, altså den er jo fra før nummerpladeloven, så... Og når den ikke er blevet passet på, før jeg har fået den, så skal det lige pludselig laves noget. Hvordan LED-lys der? Ja, det var faktisk noget af det første, jeg gjorde ved, tror jeg. Det var at få noget LED-lys på, fordi det har jeg set på spillerne, det har de gjort, så tænkte jeg, det har I gjort, og så tænkte jeg, det skal jeg fandme også have det der. Og så kom jeg ned en dag, og så gjorde jeg tror faktisk også, det var samme dag, at vi fik malet inderskjoldet. Fordi så fik vi malet dem, og så samtidig med, at vi havde dem af, så fik vi lige sat LED-lyset, ja. Så har det været noget gejl, jeg har haft lige siden jo. Men det, vi har også bare virket. Det er sindssygt fedt maskine. Jo mere man sidder og kigger på den, jo mere forelsker man sig lidt. Ja. Den kører også godt. Det gør den. Fedt. Jamen altså, tusind tak, fordi du vil se din maskine. Selvfølgelig.
Hej, jeg hedder Rasmus. Jeg er 16 år gammel, og til hverdag så er jeg ved at uddanne mig som tømrer. UX-tømrer i Vejle. Og så spiller jeg lidt håndbold en gang imellem også. Det vil så sige 3 gange i ugen. Om aftenen. Det er ikke så lidt alligevel. Nej. Så, og så render jeg hernede sammen med scooterknejlerne. Så er det godt blive tid til at lave knaller, selvom... Ja, sådan indimellem, så er det selvfølgelig lidt bøvl med at lige at skal nå det hele, men jeg prøver i hvert fald at kan nå det hele. Hvad har du for maskine? Jamen, jeg har sådan en Yamaha JR her. Vi startede med cylinderen og fræse blokken, fordi det var den der standard. Jeg købte den i 13, eller fra 13 af. Den er faktisk kun gået 3.500 km nu. Så den har gået 1200, da jeg købte den. Og jeg fik den i en rimelig billig pris. Så jeg startede faktisk med, at den her de originale hvide og blå skjolde på. Og det var sådan, der fik vi den, så skulle den være mat sort. Den skulle bare ud og være en rigtig Brian-scooter. Så vi malte mat sort oven på de her skjolde. Slev dem ned, og så grunder, og så malte vi. Og så skulle jeg lige pludselig til at køre til Vejle hver dag på den. Så synes vi, at så skulle den være lovlig. Og så skulle der nogle nye skjolde på, som også så ordentligt. Så op ved Speedline, der købte vi op ved jer de her blå skjolde her. Så har vi monteret det og lidt nye håndtag og lidt. Så... Nu siger du fik den til en rimelig skarp pris. Hvad jamen, sådan lidt? Ja, det må man gerne. Jeg købte den af min storsøster, der havde en veninde, hvor storebror han har kørt på den her i skole. Han skulle bare af med den, så det eneste det var, at ventilerne i dækkene, de var utæt, så jeg fik den her til 3.500. Kun har gået 1200 km fra 13 af. Med original skjolde på? Ja. Som du så vælger at slibe ned og male? Ja, det var ikke så smart. Må jeg lige spørge hurtigt, var det fordi du tænkte, hvordan får jeg hurtigst muligt gjort så den her maskine bliver mindre værd? Nej, men det var ikke, det var sådan set bare, nej, vi skulle bare, vi skulle bare have den her til at se smart ud i en fart, og så skulle den bare køre hurtigt. Så. Og så røg der 50 kubik sport på? Ja, en Malossi, og så den her GG-udstødning. Det blev aldrig helt godt, for den købte jeg brugt. Af en eller anden årsag, så passede den ikke på. Jeg tror, den har været hængt op, da den var varm, så den har givet sig. Okay. Så den blev skåret over i forrøret indeni, og så svejset et stykke i, og så på igen, i stedet for bare at flytte ophængt. Det var så en af de ting, der lige skulle være tænkt lidt længere over, jo. Men igen, vi skulle bare ud og køre, så... Det kan jo godt gå lidt hastigt i den. Ja, det kan så. Har du lavet andre ting ved den? Ja, så med forgaffel. Det er sådan set med at være det. Så har vi dæksklæft, det er også kommet på. Så har vi det her inderskjolde, der er sådan noget, man kan købe sådan en rens, så de bliver helt blanke igen, fordi de var godt mod til på et tidspunkt. Så af med det, samtidig med at vi fik nye skjolde på, og så rense det, så er det så helt blank ud. Det er sådan cirka det, der er lavet ved den. Jamen altså, det er nemt at komme om ved det, når der ikke er gjort så meget. Ja. Den er rimelig nydelig og original stadigvæk. Sådan, ja, det er jo også det, at vi synes, at den skulle faktisk, selvom det bare skulle være en knytter til en skole og til arbejde og mellemsprogen til, så skulle den egentlig også stå fint, fordi det der med, at ligegyldigt hvordan den ser ud, det synes jeg var lidt synd. Også fordi, at vi har fået den til de penge, og vi lige så godt kunne gøre noget ud af den. Så at vi så vælger, faktisk, det er vi faktisk lidt trætte af i dag, fordi de der skjolde, de er jo sådan rimelige, der er ikke ret mange af dem tilbage. Vi har gået og snakket lidt om vi skal prøve, så vi kan få det her maling af, men... I slæb på det inde i malet? Kun en lille smule, men så er der så både fået grunder og maling ud over. Held og lykke med det. Ja, det skal nok blive et godt projekt. Ja, nå, jamen fed. Jamen tak fordi vi måtte selv tak. Inspicere din maskine lidt, og vi må lige se, om vi lige skal trille en lille tur. Ja, måske. Så du lige kan vise. Ja. Fortæl os lidt om, hvad historien er med hånden. Jo, jeg har den her fine hot her. En jeg har købt, bare lidt noget gammelt noget, med nogle fine skjolde på afslukeret og inderskjolden og fået det hele. Så gik jeg i gang med at renovere den og male stil og satte en andre felt på og satte stor skive på og fik lavet
til lille forgaffel til at skulle have stor kaliber på, jo, så stemplet. Og så havde han så 50 sport på og GG og sådan lidt. Bare standard ellers. Hvor stærkt kører den? Den kører. Han må den 80. Okay. Jeg troede, det var gademaskinen. Nej. Okay. Ja, så gik jeg så bagover på den, fordi jeg lå og stejle, og så virkede bremsen ikke på den. Så gik den med, og så fik de der skjold i en tur. Så nu har den fået en gang nye skjold og nye malinderskjold og fået den helt store tur igen. Cool. Og så er der lavet nogle Bond Angel lines på den? Ja. Foran og bag. For ligesom at give lidt. Og til at se lidt mere specielt ud, til det ikke bare ligner alle de andre, der lægger rundt. Fældene havde du selv malet dem? Ja, den har jeg selv malet. Og så har jeg malet motoren på den. Og luftfilter, og så er der sådan en D6 RT støttedæmper på også. Så den er blevet lidt højere også. Den er 285 eller 280, kan jeg ikke huske. Men så er den lige blevet lidt højere. Den ser lidt mere under. Og så er der barnstyr på. Hvordan har I lavet det? Det er det, jeg købte op ved Speedline, sådan en TNT. Det tænkte jeg kunne godt finde på at købe sort, men jeg tænkte, at det skulle være lidt specielt. Købte det i den der krøllige farve der, til det ligesom skilte lidt ud for scooteren før, for den var sådan helt meget mørk i det. Og så synes jeg, det kunne være meget fedt. Og så malte konsollerne og sådan lidt på den, til det blank sort. Passer den lige på, den fremfinder? Ja, det gør den faktisk. Man skal bare på den gamle af, og så whoopsie, og så spænder man bolden, og så sidder det der. Okay. Så det er nemt. Og hvordan har I så lavet med ledningsnettet og sådan noget, for det ført ned? Det er bare trukket, og så har jeg tæppet ledningerne samtidig til pænt ud. Så bare har to ledninger og ligget, og så bare tæppe med isoleringstape. Og så stripser den til det sidder fast på, så det ikke ligger flagget over det hele. Cool. Og der er sgu ikke cool at spoiler på den her. Det er selvfølgelig også noget, der er med til at gøre, at den ikke ligner alle de andre. Ja, men jeg synes, det er fedt bare med det originale der. Jeg synes bare, det ser pænt ud med, ligesom at det er lidt af der afdæmpet. Fordi jeg har en liggende, men jeg ved det sgu ikke helt. Jeg synes, det var federe uden. Jeg synes, at det var være sådan lidt mere standard, hvor du så PGO der, og så bare sådan ligesom stadig alt neddæmpet, men ikke med alt for meget gejl på. Jeg synes, den bare er sådan fin i en helhed. Og forgaffelbenene har du malet? Og... Ja, og stillet har jeg også malet på den med det der hammerride, der hammerlak. Og malet motoren og ja. Og så mangler jo så lige en bremsemaster, som jeg ikke lige har fået hjem efter, jeg væltede på den. Eller bremsemaster beholder. Ja, og lige sidste skruer kickstarter skal jo fordi ikke lige blive poleret endnu. Og så er der sort oliedæksel på, for lige at give lidt spil? Ja, for ligesom til at matche det sorte og det blå der, for der er jo lidt sort detalje, anderrøv og frontskjold der og inderskjoldene og fældene. Så det er ikke bare helt blåt det hele. Det fældværk der, jeg sagde, det var en lille forgaffel. Ja. Så det er det fra en 10-tommer? Ja, vi har lavet, det kan man se, der sidder et beslag heromme på den anden side, hvor vi har taget, jeg kan huske, det var en 10 mm plade, så har vi skåret den ud, fået den til at runde, og så lavet boldhuller i, og så har vi flyttet den lidt ud, kaliberen der til noget tostemmelig kaliber på os, så det passer med. Okay, så I har lavet en spacer? Ja, det er det. Det ser lidt mere lækkert ud, når det er store felt, ikke den der lille skive der jo. Helt sikkert. Hvorfor er der i grunden ikke forskærm på? Jeg synes, det ser lidt mere fedt ud, uden når jeg alligevel ikke kører regnvejr på den, og sådan til hverdag hele tiden. Okay. Synes jeg, det ser lidt mere ondt ud, men jeg har lov at sætte sort på den. Cool. Jamen altså, tusind tak fordi du måtte komme og se jeres fede værksted her. Ja, det var... Den her maskine også. Men det var det slet. Det er nogle fine maskiner, du har. Lad os lige få fat i drengen. Ja. Det var dagens afsnit af Vis os dit grej. Om 600 meter drej til venstre og følg. Det var dagens afsnit af Vis os dit grej. Har I noget, som vi skal komme ud og kigge på, så send os en e-mail på info@speedline.dk. Skriv i emnefeltet Vis os dit grej. Send et par billeder med, forklar hvad det handler om. Så tager vi kontakt til jer. Indtil vi ses igen. Stay tuned. Peace out.